Jo, what's up, venner? Hold kæft, der sker mange ting lige pt. Nogle ting er mindre sjove, og andre ting, det glider bare igennem. Men der er lige en ting, jeg har bidt mærke i her, som jeg synes, der er ved at tage en rigtig træls udvikling, fordi at der er ikke noget hold i det, der er ikke noget af det, der overhovedet passer på nogen som helst måde. Og det gør faktisk lidt meget ked af det, fordi at det er faktisk noget, som jeg har kæmpet for i, jeg ved ikke, hvor mange år efterhånden nu. Men i forhold til Brunert, nu vil jeg gerne lige gør det klart, sådan tager jeg med, hvordan det sådan har foregået. Jeg har fået at vide, at jeg ikke skulle sige noget osv., men altid, jeg gider ikke holde min mund længere, fordi at, jeg vil gerne ud med historien her i forhold til i korte træk. Altså, det er en lang historie, men jeg prøver at gøre den så kort som muligt. Det kan være, at jeg springer lidt rundt i den, men der er så mange ting, jeg gerne vil fortælle. Den ene, det er, Nina sagde, at vi startede Brunos for knap 3 år siden. Det er der, vi fik ideen i februar for 3 år siden, hvor vi havde definitivt sagt, okay, det gør vi det her. Og det var i Thailand. Vi har rejst så mange steder. Amsterdam, Budapest, Bangkok, Phuket, Pattaya, Marbella, Berlin, Amsterdam, eller slutter Berlin, Hamburg osv. Og har altid besøgt donutsforretninger, og vi er altid blevet inspireret af, hvordan det ser ud, og hvor glade det gør folk. Vores mission og vision, det var at have et forkælelsessegment, men også et frokostsegment. Det var allerede planlagt fra starten af, men det primære fokus skulle være på forkælelsessegmentet, og det er selvfølgelig brownutsene, som vi havde. Men også, når man kigger på Dunkin' Donuts, Krispy Kreme osv., de har altså også større udvalg, og det er for eksempel sandwiches nogle steder, det er isdrikkevarer med forskellige slags juice, smoothie, smag osv. Det var det, vi gerne ville have. Det kommer vi tilbage til. Men anyways, vi startede Brunerts, og det gik rigtig godt. Vi fik en investor med ombord, Brian Kuhl og hans makker, ØKB, som vi kalder ham. Og hvad hedder det nu? De kom ind, og planen var, at de skulle investere i de næste 6 forretninger, vi skulle bygge. Men det gik så godt, at vi selv finansierede dem. Det vil sige, ØKB, Brian og Kuhl, de har brugt lige præcis 0 kroner i firmaet her, fordi at vi var enige om, okay, ved du hvad, vi bruger vores egen penge, fordi vi har råd til det lige nu. Så gik det fint, vi fik bygget 6 butikker, og efter vi fik bygget 6 butikker, så tænkte vi, okay, ved du hvad, vores mission og ambition, det er at have 30-35 butikker, så vi hyrer en direktør ind. Og vi fik en direktør ind, som startede 1. januar i år faktisk, altså ja, det er et år siden til januar nu her. Men hun startede der, og der var stadig corona der. Coronaen var rigtig god ved os, hvis man kan sige det på den måde, fordi restauranter og byen og sådan noget havde lukket, så det vil sige, at vi var takeaway, vi kunne komme til os. Så vi hyrede en direktør ind, og det gik også rigtig fint de første par måneder, fordi der var stadig corona og så videre. Og så byggede vi de resterende 7 butikker, så vi landede på 13 butikker i alt. Og den sidste butik, den åbnede hen over sommeren, og det var vist Esbjerg, tror jeg, hvis det er 2. juli, tror jeg, hvis det er. Men i den periode, så allerede i marts måned, tror jeg, så åbnede restauranten. Der kunne vi allerede mærke et dyk. Vi tænkte, okay, det går nok over, fordi at folk skal lige på restauranter osv. Og det gjorde det også. Sommerferien, der fik vi et upside. Og så 1. september, tror jeg, hvis det var, der åbnede byen. Og der knækkede vi igen, fordi at der kunne vi virkelig mærke, at folk de gerne ville i byen osv. Så der led vi også et knæk. Og efter knækket der, så begyndte vi at lave nogle tiltag i forhold til, at vi blev nødt til at opsige nogle rigtig kompetente kolleger. Vi ændrede en masse i strategien, og vi sagde, okay, vi bygger ikke flere butikker, vi prøver at få styr på det her. I mellemtiden fandt vi så ud af, at vi har rigtig meget høj vareforbrug, vi har meget spild, og vi har alt det der med at skifte menuer og sådan noget, det dræner økonomien. Og så fik vi, efter byen var åbnet, så gik der lidt tid, så fik vi en lille upside i forhold til, at nu havde folk været på restauranten, nu havde folk været i byen, men på det tidspunkt, der var det værd at få sent. Og det oplevede vi her i november, hvor at november og december er i forvejen vores lousy måneder. Oktober var ret god ved os, men november og december har de sidste 2 år været rigtig sløve, fordi folk de sparer på deres penge, fordi at det er snart jul, og i forhold til, at de skal købe julegaver og julemad og julekager og jeg ved ikke hvad. Jeg synes, det er sådan mærkeligt, at det er sådan, men det er jo bare sådan. Jeg tænker, hvis jeg har lyst til det, så køber jeg det. Men skidt være med det. Der kunne vi mærke det, og så tænkte vi, jamen ved du hvad, vi har ledelsesansvar. Inden at vi løber fuldstændig tom, så bliver vi nødt til at lave en konkursbegæring. Fordi at inden vi slet ikke har råd til at betale for eksempel vores kolleger og sådan noget. Så vi blev nødt til at indgive en konkursbegæring, og
I mellemtiden, der havde vi jo ligesom alle andre virksomheder optaget coronalån, fordi at fra sommerferien til nu, der tænkte vi, okay, ved du hvad, vi kan sgu godt nå at redde det her, vi skal bare lige over på den anden side af nytår, i forhold til, at så er verden normal igen. Men det viser sig så, at der kommer måske corona igen. Men i forhold til det, men vi gjorde en masse tiltag, og jeg gik 3 måneder uden løn, Ninas gik 3 måneder uden løn, Sara og Elifa, de var med os på arbejde, frivilligt, uden at få noget for det eller noget som helst, kun fordi, at ellers så vi ikke hinanden. Vi kæmpede røven ud af bukserne, vi gjorde alt, hvad vi kunne, vi arbejdede døgndrift tættere, har fundet med på Instagram. I har garanteret set, hvor meget jeg har været i butikker, og Ninas har været i butikker, hvor meget Sara og Elifa har været i butikker. Det er fordi, at vi vil gerne redde Brunners. Vi gjorde alt i vores magt for det. Og så kan man se tilbage og sige, jamen, hvad skulle man have gjort anderledes? Jamen, hvis du spørger Ninas og jeg, så havde vi en masse idéer. Det var udvidet sortiment, det er at få noget sandwich ind, som var planen fra starten, få i sommerperioden, få noget koldt at drikke ind, få noget soft ice ind, for du ved, de der ting, som rammer os i perioden, for det er det, vi har set i Thailand, det er det, vi har set i Marbella, det er det, vi har set i Berlin osv. Men igen, du ved, hvad skal man sige, uden det skal lyde forkert osv., Brian har boet i USA, og han sagde, det her grab and go, det er lige til og sådan noget, ikke? Og så tænkte vi, jamen ved du hvad, han har nok ret, han har boet i USA, han har lavet en virksomhed, kæmpe respekt for at have solgt det for 350 millioner eller sådan noget, det er stil. Det er i sig selv stor cadeau, så vi tænkte så, ja, ved du hvad, det gør vi bare. Grab and go, det er lige til enkelt sortiment, bum, og så videre. Og så var der sådan, lige pludselig, du ved, det Ninas og jeg var gode. Alt talt, jeg var på et tidspunkt, jeg blev brændt sammen på det her. Jeg synes ikke, det var sjovt længere. Men du ved, sådan, det er, når man begynder at blive sat i kasse og sige, ved du hvad, I skal styre de her butikker, det her butikker, I skal stå der og der. Så er det bare sådan, så mister man lidt lysten, fordi det Ninas og jeg, vi er kendt for, det er markedsføring. Det er dem, vi er, sådan helt op og flyve og next level gear hele tiden og sådan noget. Ikke? Det er det, vi har vundet rigtig meget på vores markedsføring. Og til jer, der siger, at produktet er det ene og det andet på her, vi har udviklet produktet så meget, og vi synes selv, at vi har markedets bedste produkt, så der er ikke noget der. Enten så kan man lide det, eller så kan man ikke lide det. Jeg kan også godt se, at der er mange af dem, som ikke kan lide det. De har bare citeret det, som Politikken engang skrev, fryse dig og Netto slik. Og du ved, dem kan man ikke rigtig tage seriøst, fordi det er jo bare, de kopierer bare noget, en anden har sagt, og så er det det. Men oprigtigt, så havde vi Odense Marcipan som samarbejdspartner, dansk topkvalitet, det var, altså det fås ikke bedre. Så, men igen, man kan altid være bagklog, man kan sige det en og det andet, man kan sige, om det var det rigtige at få investor ind, om det var det rigtige at få direktør ind, bare det vil gøre mig rigtig ked af det, og finde ud af, at vores direktør også har startet et andet firma samtidig med, at det var direktør, du ved. Det er sådan nogle ting, der gør mig rigtig ked af det, og du ved, jeg har egentlig ikke lyst til at holde tilbage længere, fordi jeg synes, Nino sagde, at vi har knæppet os selv i røven, for at få Brunners til at fungere. Og så at man i mellemtiden går over og starter et andet firma og sådan noget. Sorry, jeg kan ikke holde det tilbage, fordi det betyder så fucking meget for os. At vi har kæmpet røven ud af bukserne, og at man i behind vores ryg har pisset på os, hvis man kan sige det på den måde. Altså, det gør mig så ked af det, og du ved, til alle jer, der siger, at de har et holdingsselskab, I skal være velkommen til at holde øje med vores holdingsselskab. Det hedder Bror Bror Holding. Vi har ikke engang en kontonummer der. Vi har ikke engang en krone der. Og der kommer ikke til at ryge nogle penge op der, fordi vi ejer ikke Brunners længere. Så til jer, der siger, at ja, I har bare gravet dybt hul, og så trukket alle pengene ud. Det har man ikke. Et eksempel er Ekstra Bladet. De vil have et aktindsigt i alle fra kurator. Et aktindsigt, det betyder, at de kan gå ind og kigge alt i økonomien. Og det gør man typisk for at se, om der er nogle uregelmæssige transaktioner. Og i og med Ekstra Bladet ikke kunne finde uregelmæssige transaktioner, så begynder de at køre på det her coronalån. De kan ikke se, at de kan se, hvis det var, at Ninos og jeg, vi havde hævet en masse penge til os selv. De kan se, hvis Brian havde hævet en penge til sig selv. Og på den anden side, bare for at gøre det helt klart, Brian, han har egenkapital på plus 150 millioner. Lad os sige, det gæld, vi har opbygget på 8 millioner, det skulle vi stadig dele i 4. Det vil sige, det er 2 millioner til hver. Tror I, Brian har med plet sig selv for sølv 2 millioner, når manden han er god for plus 150 millioner? Det kan jeg ikke forestille mig, og det vil han ikke. Så alt det der med, at folk begynder at sige det ene og det andet, det gør mig ked af det, fordi hvis der er noget, Ninas og jeg, vi har, så er det at drive en ærlig forretning. En forretning, vi vil give noget til Danmark, som ikke var set før, og det gjorde vi også. Prøv at tænke,
En dreng, der er opvokset i Harlev med indbyggertal på 5.000. En fyr, som er opvokset i et ghettoområde. De to drenge sammen har skabt det her i Danmark. Det er i sig selv kæmpestort. Altså, folk ser op til os med det, vi har opnået. Folk ser op til os med den markedsføring, vi har kørt. Folk ser op til os, at vi turer og kaster os ud i det. Men ærligt, venner, jeg kan godt forstå, at unge mennesker, iværksættere, de ikke tør, fordi når man får succes, om man ved det eller ej, så kommer janteloven i kraft. Lige meget om du har verdens fedeste produkt, så bliver du hakket på. Og ærligt talt, det gør mig ked af det, at se Danmark sådan her, når Danmark, ligesom for eksempel i verden er kendt for Mærsk, kan opnå noget. Jeg siger ikke, at Brunners vil være den nye Dunkin' Donuts, og alligevel så siger jeg det, fordi vi har potentiale til det. Men danskerne var bare ikke åbne over for det, i hvert fald en håndfuld af dem. Men til gengæld vil jeg også sige, at vi har fået utrolig meget støtte, og det tager kæmpe hatten af for, fordi at jeres støtte har betydet sindssygt meget. Hvem kan åbne 13 forretninger, og på alle åbninger have kilometer lang kø nærmest? Altså flere hundrede meter lang kø. Hvem kan det? Ærligt. Hvis der er noget, vi kan, så er det at skabe det her. Og det vil jeg bare sige, det er der aldrig set før i Danmark. Og ved du hvad? Vi har skrevet historie. Og man ved det eller ej, og man kan lide os eller ej, så er vi fucking seje. Vi har gjort det her, og vi står ved det. Ved du, hvordan man også ved, at man har succes? Fordi når andre laver opslag, når andre laver artikler, når det ene og det andet, og de bruger Brunners som headline, twister den med negativ omtale, så er der så meget eksponering. Og der er så meget kommentarer nede i kommentarsporet, folk i snakker. Og ved du hvad? Det er et tegn på succes. Så næste gang, der er nogen, der hater på dig og din virksomhed og dig selv, eller dig som person, så bare husk sådan her. Du har succes. Folk har fucking ondt i røven. Folk misunder dig. Folk er... jeg kunne sige, så var jeg ikke tænkt mig, jeg prøver lige at holde lidt igen. Men ærligt talt, det vil bare sige, så inden I begynder på jeres pis og sådan noget, så prøv lige at tænke på alle de 150 kolleger, som har mistet deres arbejde, som vi prøvede at redde, i stedet for at begynde at køre den over på sådan noget latterligt noget, som ikke engang giver indsigt. Alle, der kender til systemet, alle, der kender til, hvordan det hele fungerer, ved, man ikke bare kan hæve et uregelmæssigt beløb til sig selv, uden at skat, de kan se det. Så det er jo fuldstændig dumt. Det, man ser, det er, fordi man lige har set et par Station 2 Operation X-programmer, hvor man får fortalt overordnet set. Men der er så mange regler, der er så mange, hvad skal man sige, måder, der er så mange ting, der ikke bliver fortalt, som ikke er bare lige til, som for eksempel Station 2, Operation X og alt det der, det får det til at se ud som om. For du kan ikke bare hæve et uregelmæssigt stort beløb, og så er det det. Så. Men jeg har ikke så meget mere at sige, udover at det blev en lang video, men jeg har bare lige brug for at komme ud med det, og det her, det er som sagt en meget, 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 meget kort version af historien her. Så. Ja. Yeah. Sådan er det.